Hej, jeg er Erling, ny lærling. Hej, jeg er Dorte, jeg er sekretær her på stedet. Hvor skal du hen? Bare følg med mig. Goddag, det er mig, der er Henning. Jeg kan stå, at du er min nye lærling. Ja, det er mig, Erling. Jamen, stop med at følge med her, så er vi lidt rundt. Jamen, hvis vi starter her, det her det er vores kollega-tekst-allé, og den er meget for at lære, bare hvis den fungerer som en del. Har noget voksag, så tager vi den imod kanten her, og så sliver den ind, så det bliver fint, så vi kan bruge det ordentligt. Og så er det altså... Erling? Erling, kan du finde det? Ja, det er en fin søm. Nej, det er en fin pusser. Jamen altså, det var min far, der startede firmaet tilbage i 1975, og siden da der er det kørt på skinner, så jeg overtog det her for 3 år siden, og er også meget stolt af, at det stadigvæk kører den dag i dag. Men Erling, kan du lige lægge den boremaskine fra dig? Rolig. Du skal ned og komme til skade. Jeg kan se, du gerne vil i gang, så jeg smule lige over på mit andet værksted og henter en hammer, så vi kan hamre nogle søm i. Er det der, jeg kan finde? Nej, jeg mener, er det der pindkassen her? Ja. Nå, stolen er skæv. Ej, skidpyt med, det er lige meget. Godt, du fik det. Lad os komme i gang med arbejdet. Så er det vist også tid til en pause. Her er noget brød, I kan bare tage fra jer. Ej, hvad er der sket? Dunker det ikke i den? Jo, det skal du nok mene. Jeg kan jo ikke lige se på fingeren først. Sjov lærling, du holder der, Hens. Jo. Jo, selvfølgelig. Så er vi også ved at have styr på det. Jo, tak. Hvad er der andre i din familie, der er tømmer? Nej, jeg har ikke nogen familie. Har du ikke? Nej. Nå. Jamen, hvordan går det så med oprejsning? Oprejsning? Ja. Jamen, det går... Det var der masser, jeg går op til, skal jeg sige. Ja, oprejsning med huset. Nå, med hus? Ja, det er det, du mener. Jo, det går stille og roligt. Nå, det var hyggeligt at snakke. Nu skal jeg fandme pis. Jamen, toilettet ligger over på mit kontor. Der er et skilt på døren. Nå, over ved pengekassen. Hej, undskyld, jeg kommer for sent. Jeg er den nye lærling, Mads, og jeg skal være kommet for et par timer siden. Hvad? Men på os, hvad er hele dagen? Hvad har du gang i, din ærlige lærling? Jeg tror, jeg kan stole på dig. Glem det. Jeg er kun for at tage de satans penge. Et skridt nærmere, jeg skyder. Ikke hvis jeg skyder først. Fint. Cooperate, I'll make him wish he hadn't been born.